Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag spiller vi sammen med Peter. Og vi spiller som en Reload Zero build, så... Og Christian spiller den der. Så vi lander simpelthen her ved Peters markør. Men lige I kan skrive ned i kommentarerne, om vi skal se mere af... Eller om vi skal spille sammen med Peter, eller om vi skal Louis, eller spille sammen med Louis, eller Ida. Det kan I bare lige gå ned og så skrive i kommentaren. Eller Jeppe. Det kan også være, at vi skal simpelthen spille det der fast food simulator, eller farming simulator. Det kan I simpelthen... Det kan I helt selv bestemme. Smid et like, hvis at vi skal spille mere Fortnite. Også lige subscribe. Det vil i hvert fald gøre mig rigtig glad. Så vi skal simpelthen ramme 20 abonnenter her i år. Inden året det om, det vil jeg i hvert fald sætte kæmpe stor pris på. Okay. Peter, har du noget loot? Jeg har lige dræbt en. Det er godt. Okay. Jeg vil også lige have lidt shield. Og hvis de kan høre noget, der larmer, så er det bare en eller anden mand, der kommer i en eller anden bil eller lastbil eller sådan noget. Jeg kan ikke lige gøre noget. Er han jeg har ikke flere skud. Nej, ikke rigtigt. Jeg har ikke flere skud, så jeg kan ikke gøre noget. Hvis han kommer. Bare lige. Det var det godt nok tæt på. Jeg vidste også. Mit aim i dag, det er godt nok lort. Ja, jeg fik ham. Godt. Okay. Men jeg håber simpelthen, at vi kan finde en at gå i fight med. Det er, hvad jeg er klar til. Men I kan også lige smide en kommentar, om vi skal spille Red vs Blue. Det, altså, vi laver nok også en part 8 snart. Er det ikke rigtigt, Peter? Jo. Den kommer nok op samme dag, som at vi uploader den her, det ved jeg ikke helt. Der var der lige en chest der. Okay. Der er vist... Jeg skal gå over i fight. Ja. Wishpad. Det gør jeg. Jeg vil også mere over. Som jeg har sagt, fordi at jeg skal bare fight. Der er nogen her. Ja, jeg ramte ham lige 28. Jeg har vist lige noget shield her til os. Shit. Og nu pusher de, det er ikke. Kom Peter, du kan godt. Juhu! Det var da godt nok. Godt at han lige der kom væk. Og så kommer han bare over til nogle andre. Men jeg håber han kan give. En er død. Ja, jeg kan ikke noget, bare flygte. Okay. Godt. Så er jeg simpelthen min rocket launcher. Jeg går et andet sted hen. Fordi... Ja, mand. Fik du dem? Næsten. Ej, det er fordi, de ramte min rocket launcher, så... Det var okay. Men jeg håber simpelthen, at jeg kan få et headshot. Det vil jeg godt få i den her video. Det kan også være, at vi simpelthen får et win. Det tror du ikke også, Peter, hvis at jeg liker og så subscribe, tror du så ikke også, at vi får et win? Jo. Altså, kan I ikke huske sidste gang, hvor jeg sagde det?
Det er den der i en video, hvor jeg får du ind. Der vandt vi jo, så altså det hjælper simpelthen. Det er som om der er en herinde, som der skal tæsk. Hold da her. Der er nogen herovre, Christian. Ja. Jeg håber at vi kan få nakket dem her. Som at der flyver en rocket launcher. Eller flyver en rocket. Ramt headshot, mand. Det var det, at jeg sagde, I har sikkert lige liket og subscribet, og så var det, så fik jeg et headshot. Godt, Christian. Det er simpelthen bare like og subscribe. Det hjælper. Hvis jeg nok ikke havde ramt ham der headshot, så var jeg nok lidt færdig. Ja. Og så her, Peter, nu har jeg lige shockwaves. Skal vi lige gå i næste zone? Ja. Vil du have en sløb? Jeg tror, det er god for en. Ja. Ja, man. I har lige nu liket og subscribet, det kan jeg mærke. Nej. Okay, det var da vildt, hvad der lige kom op der på min skærm. Det skal ikke lige tage af det. Det går nok mærkeligt. Han er one shot. Okay. Femtepladsen. Han har lige HP, så det var lidt træls. Ja, det var det. Og så var der også din default. Men hvis man så den her video af, så like og subscribe.